Kære Mette, det er fandme fedt at have dig forrest i bussen for vores parti. Det er jeg pisseglad for. Og du skal vide, at vi er til hver en tid helt parate til at trække i arbejdstøjet og vinde det folketingsvalg, når det kommer. Jeg vil gerne tale lidt om ulighed, og jeg vil gerne starte med at fortælle jer lidt om, hvordan jeg oplever ulighed sådan i min hverdag. Og det gør jeg blandt andet ved min bror Emran. Og Emran, ja, han er jo ikke min rigtige bror. Emran, han er flygtet som uledsaget flygtning fra Afghanistan, og er ligesom blevet en del af min familie. Emran, han bor i et kolonihavehus. Han knokler døgnet rundt. Han arbejder faktisk, han har faktisk lige fået et nyt job, som han er rigtig stolt af. Han er blevet chauffør for nemlig.com. Og han knokler og gør alt, hvad han kan, også selvom alting ikke er lige nemt, når man er flygtet fra Afghanistan, og i øvrigt er ordblind. Men det er jo også sådan, at når han kører rundt der for nemlig at levere varer i de allerdyreste villaer i København, så kan man virkelig godt mærke, at der er stor forskel fra dem, der har meget, og dem, der har lidt i vores samfund. Og selvom han siger, ja, altså, det er jo ikke et topjob, det her Marie, men altså, det er jo bedre end at arbejde sort i pizzeria, og det må vi jo virkelig give ham ret i. For lad os sige det, som det er. Det er jo sådan, at de fattigste mennesker i Danmark lige nu er jo i høj grad mange af de danskere, der kommer hertil med anden etnisk baggrund end dansk. Og vi har store udfordringer med integrationen. Vi skylder de nye danskere at give dem en ordentlig chance. Og det synes jeg, at vi skylder at give Emran. Og jeg bliver sgu provokeret, når regeringen går ud og lover topskattelettelser for de rigeste. Det kan vi sgu ikke være bekendt. Det er ikke det Danmark, vi vil som socialdemokrater. Så lad os skrue ned for nogle af de ulighedsskabende mekanismer, og i stedet skabe et mere retfærdigt Danmark. Og det synes jeg, vi gør ved blandt andet, så hilser jeg den her annullering af lempelserne i arveafgifterne utrolig velkommen. Det synes jeg, vi skal gøre ved at foreslå en ejendomsbeskatning på de 5-10% dyreste villaer i Danmark. Og det synes jeg, vi gør ved at brage imod det asociale kontanthjælpsloft. Der er mange gode muligheder for at bekæmpe uligheden i Danmark, og det skal vi være med til. Og det er jeg rigtig glad for, at vi gør som Socialdemokratiet. Tak.